It's delicious. Hej og velkommen til den her video. Lige nu er klokken lidt over 7, og jeg har fået spist morgenmad og taget tøj på og sådan noget. Så jeg er helt klar til at cykle ud til stallen. Så nu tænker jeg bare, at jeg cykler derud, og så tager jeg med. Så er jeg lige kommet ud af stallen, og som I kan se, er det meget mørkt. Men jeg vil lige gå hen og tænde noget lys. Og så vil jeg gå i gang med at fodre alle hestene i stallen. Ponyeren lukket ud. De her hø, og der er de deres gnavehjuletræ. Og så skal jeg til at fylde varmt vand i deres vandspand. Så er jeg færdig med alle de ting, der skal gøres om morgenen. Og så skal jeg også gå med i skole. Jeg har lige fået fri fra skole, og nu skal jeg så til at gøre klar til at ride. Og skifte tøj og sådan noget. Og så er der Irish op. Hvis man overhovedet kan kalde det, når vi ikke skal sadle på. Men... blød i kroppen, fordi vi havde været tur de sidste to dage, og det har hun haft rigtig godt af.
kom hjem fra hesten igen, så skal jeg i bad, og så skal jeg til at sidde og lave lektier. Nu er det nu. Klokken er lidt over 8:30 lige nu, og jeg har fået lavet en min lektier og svaret på beskeder på Instagram og lagt et opslag. Så nu skal jeg egentlig bare til at gå i seng, og så er jeg rigtig glad for, at I gad at se med i den her video. Hej.